har fået, så vi starter med anden pladsen. Der skal vi se Svend Langballe fra Haderup. Hvor har du planer? Har du fået en Svend? Og så første pladsen I B. i B. Det er Knud Østergaard fra Haderup. Yes. Så har vi, der tager vi bare lige alle her. 8, 7, 6 og 5. til 8. pladsen i A-finalen. Vi skal herop, og så kan det gå. Ja, du kan lige, hvem er? Vi skal have Kai, Lars, Knud Erik og Lars Alsgaard. Hej, han femmer. Tak. Det er Lars Nørgaard. Det var han ikke. Skal vi klappe en gang? Ja, det synes jeg. Så har vi, han har fået, men derfor siger vi alligevel, Viggo fik en 4. plads fra Holstebro. Godt, Viggo. Så har vi på en 3. plads. Hvor er Viggo henne? Vi skal have fundet dig, vi kender Viggo. Det er Viggo. Det er Viggo. Det er Viggo. Og han kom med på en afbud. Det er meget klart. Det gælder bare ikke. Nej, det gælder ikke. Nej. Nå, på en 3. plads, der har vi Line Jacobsen fra Grønbjerg. Og så er vi kommet til selve de store finaler. Der har vi Kjeld 2 Hvor er det? på 2. pladsen. Og på den 1. plads har vi Jørgen Ram for Herning. Det er en spil for Karl.